Hello, my name is Christopher Lassen from CrossFit Roskilde, qualifying for a team throwdown 25.2. Start. 10 kilos. Barbell 20 with kilos. 40 kilos. Barbell. And we have the same on the other side. So here 5 kilos and 2.5 for the 55. 55. Front squats. And the watch. Okay. Nu skal vi være inde i billedet, når vi tænder uret. Ja. Hov. Så der er en. Vi laver den op. Nej, det er fint nok nu. Jeg tæller bare herovre, så du kan høre mig. Jo. Prøv at sætte på. Fuck, du er ikke sætte på flytest. Ja, men hvis du står nogen ringer, du skal lige gøre det. Lige sætte på flytest. Kan jeg godt gøre det, mens du filmer? Ja, så er ikke nogen ringer, så stopper den. Ja. Er der fly? Okay, men hvem skal så holde øje, du hele tiden er inde i videoen? Hvad? Der er bare også en, der skal holde øje. Ej, det er den. Men starten skal jo hele tiden være inde i videoen. Ja, er den ikke det? Jo, men det er bare... Starter du ud, så går det over. Ja. Okay. Så rykker den, hvis der er noget. Ja. Nå, det er fint.
Så stærkt det der. Okay. Ja, det stærke der. Kom det stærke der. Okay. Snart pause. Jeg kan bare over løbe for et eller andet igen. Dybe vejrtrækninger. Store dybe vejrtrækninger. Start op og hold. Kom så. Det er ikke rart. Stærkt. Nej, det tænker jeg godt. Jeg var halvvejs ind. Jeg var mærke. Du har jo højt på 420 gennemsnit. Du har også 420 gennemsnit til starten, og det er 100. Det er fint. Dybe vejrtrækninger. Op og stå. Stræk hovedet. Sådan der.
Hurtigt på igen. Sådan. Sidst 4. Dybe vejrtrækninger, tager lige 4. Så er de ude af verden. Sådan der. Sådan der. Op i baren. Stærkt. Og træk vejret. Stærkt. Dyb vejrtrækning, og så kører du igen. Det er kun 20 sekunder mere. Kom nu. Kom nu. Det er kun 20 sekunder. Gå på den. Kom nu. En ned. Er det okay? Er det okay? Jeg tror ikke, jeg skal. Jeg vil bare gerne lige have en froster på 80. Kan jeg godt. Jeg tager en froster på 80, fordi så er jeg færdig. Nej. Jeg tager en froster på 80. Nej, bare lige... For helvede. Jeg skal lige opstå. Altså, jeg kan ikke se, at du er blevet sådan... Der er ikke nogen, der finder. Ja, det strækker sig bare. Så kan det. Nu står der en masse nogen, der har hårdt. Hvor fint, ja. Jeg tager lige froster på 80. Jamen, vi skal jo lige sætte... Nej, det er den. Jamen, der skal låsene på. Ja, det er lige meget. Er det ikke lige meget af det? Jo. Der er jo masser af tid. Skal Ja. vi ikke sætte Tag de det lås på, så der imens det ikke er... Lås på, det behøver der ikke, tænker jeg. Det er ikke den, der... Hvis han bare får lov at tænke mindre, og vi gør et eller andet. Ja. Om. Der er 3 minutter, masser af tid. Stærkt. 91. En halve. En lille. Den er låst på. Han får lov på. Er dybere? Ja, den er lang. Den er lang. Den skal syes. Det er ballwounds. Du har stadig 2 minutter. Kommer den? Der kommer. Sådan der. Hvad mere? En 2,5 udenpå. Udenpå.
Hold den i øjeblikket, så hænger den uden jord. Ja. Stræk helt ud. Det er 96, ikke? Jo. Helt minut nu. Aggressiv. Ja. Kom så, pres! Sådan der. Så du på sporet. Er du på? Vi kan bare en grøn. Ja. 2 kilo mere. 98. 20 sekunder. Kom så. 3, 2, 1, kør. Ja, kom op! Kom så, pres! Det er et godt skud. Ja. Det er fandme mandemand, det der. Jeg er så nervøs for dig. Ja. Ja. Skal jeg tage dem alle sammen af, bare en efter en? Det ved jeg ikke. Nej, det ved jeg ikke, du må. Det er Jonas, der tog det med og viste, hvad det var for nogen. Okay. Det skal jeg nok. Jeg skal lige tage det der på din arm, så vi lige holder... Kilo. Han skal også få sammen med, jeg er blevet Skal vi gøre det på den anden side også? Ja, du ved 11 eller 12, det er meget godt. Ja. Den der. Jeg kan også mærke dit baghoved, mand. Jeg tror, det er armen, fordi der er en lille... Okay, men det er ikke vildt. Ja, den Der rammer er ikke noget sådan i hjernet. hovedet. Hjernet af den rammer ham lige i baghovedet. Ja. Hvordan var det? Det var sjovt. I hvert fald spænding. Altså, jeg troede det skarpe ramte lige i hovedet. Det så så sygt ud. Nu må du godt ligge derned. Vi sendte den til Kasper. Vi mangler den bare. Ja. Vil du ikke lige ud og vaske armen, og så får du For skyllet den. Jo. og så skal vi lige have det lukket rundt med noget tape, for jeg tror, det